Velkommen til Minecraft. Det her er min egen server. Ja, som I kan se, så er det der en pyramide. Det vil sige, at vi er i en egypterby. Her har vi en port. Den kan åbne og lukke. Og en masse forskellige huse. Herinde har vi farao. Det er sejt med nye sandstone. Hej farao. Hej. Du er grim. Yeah. Gå med dig. Gå selv. Høj. Ninja. Ninja. Hey. Hey. Haha. Nu dør farao. Nej. Nå. Det her er altså ikke det eneste på serveren. Vi har også en fin jungle. Og det er sjovt med de her grønne. De kommer af sig selv. Det er ikke nogen, vi har lavet. Nå, ja, vi har altså den her jungle, og ja, vi ødelægger den ikke, fordi vi hader ødelagte jungler. De er ikke så pæne. Men her på den anden side har mig og min storebror lavet en by. En rigtig flot ridderby. Hey! Ja, der er så møllen. Man kan også gå ind i den. Så er der sådan en der. Jeg ved ikke, hvad det er, men den er der. Og så har vi en stor mark. Og det her, det ved jeg virkelig ikke, hvad er, men hvad må det er? Farao, du er mærkelig. Her ligger en masse huse. Og det her er henrettelsesmaskinen. Man tror, man bliver hængt, men whoopsie! No! Okay, ja. Og det her, det er heksens hus. The Witch. Det her er en græskarmark. Det her, det er min slagter. Og der er også grise. Og så er der en masse ovne og en terrasse. Og en kiste med musikplade. Og en masse ting. Og herhen, der har vi en badeanstalt. Her bader man. Det her, det er borgkernen.
Det vigtigste ligger herinde. Her kan man også åbne og lukke. Der ligger så bageriet. Der er også en terrasse. Og 2 huse. Det er mit hus. Home of FNP, XO eller XFN. Der har jeg noget guld der. Og noget crafting table. Billeder. Og min seng. Og den her. Det gider bare ikke rigtig. Og her har vi smeden. Så lave. Og herhen der har vi mob-fængsel. Ja, det er så et fængsel til mobs. Det her det er skeletrum. Det her er zombierum. Det her, det skulle have været et edderkopperum, men altså der er kommet nogle villager derind. Og det her, det er creeperrummet. Vandet er for TNT kan ikke springe blokke i luften, når der er i vand. Så creeper kan heller ikke. Så det er meget smart. Hernede der har vi markedspladsen. Der kan man købe alle mulige sjove ting. Armor. Og mad. Og våben og andet udstyr. Og små bonsai-træer. Og der er en brønd. God brønd. Og her der har vi kronen. Hernede der har vi et værelse, hvor man kan overnatte. Og her der har vi broen. Ja, altså broen, der fører der hen til broen. Jeg synes selv, det her det er en rigtig fed bro. Skriv jeres kommentarer, hvis I har nogen, og subscribe.